Vi er samlet her i dag på grund af, at vi skal holde et møde om, hvem der skal giftes med dværgen. Det er meget ulækkert, men der er åbenbart en, der gerne vil. Vi har skaffet en ring. Den ring er en forlovelsesring. Det er meget ulækkert, at der er en, der skal giftes med en dværg. Men Frodo, vil du gå op? Den er fandme grim. Kan I ikke se det? Kan I ikke se, hvor grim den ring den er? Den er fandme grim. Den er så fucking grim. Der er ingen af jer, der vil have ringen på grund af den er grim. Derfor er det mig, der skal giftes med dværgen. Og det ved jeg alle sammen godt hvorfor. Det er på grund af, at jeg er bøsse. Hvorfor tror du skal have den, var? Hvorfor fanden tror du skal have den? Jeg er den sejeste. Det ved du godt. Og jeg har boller i numsen. Men det er mig. Det er mig, der er bøsse. Hvorfor tror I skal have den, hva'? Hvorfor fanden tror I skal have den? Jeg vil gerne have den. De kvindfolk. De er bare så klamme. Jeg vil altså gerne have den, og jeg er ikke klam. Det er du altså. Og udover det, så har jeg også boller i numsen, ikke også? Du er fandme klam. Og du har ikke nogen boller i numsen. I ved alle sammen godt, jeg har ondt i røven. Ja, det ved vi godt, at du har. Men hvad endnu vigtigere er, hvem skal giftes med dværgen? Hvorfor må jeg ikke bare blive gift? Det er mig, der har de største boller i numsen. Det ved I godt. Og dværgen elsker boller i numsen. Mine boller er så store. Det er ikke noget at spøge med. Det er fandme voldsomt. Det er så sindssygt voldsomt. De er fandme store. I kan komme ind og se, vi ser. Nej, det behøver ikke. Det behøver selvfølgelig. I stoler på mig alle sammen. Det gør I. Kæft med alt dit lort. Jeg vil gerne giftes med dværgen. Jeg har jo sagt, at jeg ikke gider giftes med nogen. Hold nu kæft. Jeg vil fandme gerne giftes med dværgen, sådan det bare. Jeg vil ikke giftes